Så må vi se, om der er hul igennem. Om der er nogen med. Jeg prøver lige at følge med på min computer, der ved siden af, som har det med at gå på pauseskærm. Konstance. Lad os se en gang. Ikke rigtigt, hvad? Nå. Er der nogen med? Kan I skrive et eller andet, så prøver jeg at se, om jeg kan få den til at virke på computeren. Det ser ud som om, der er nogle stykker med. Lige fortæl mig, om der er okay billede og okay lyd. Jeg skulle meget gerne lige kunne finde liven inde på... Der var den jo. Hej Gurli, hej Bodil, hej Solbrit. Jo, så er der er hul igennem. Fantastisk. Og hej til jer. Jeg skal lige se sådan cirka, hvor meget forsinkelsen er. Kan jeg det? Jeg prøver lige at gøre noget her. Ja, okay. Der er cirka 10 sekunder eller sådan noget forsinkelse på. Tak Rikke, og velkommen til. Det er så fint. Nå, men ja, klokken er blevet 19, og vi skal jo i gang med at lave den her live på det her vingekort, som jeg har vist et par stykker af. Og liven bliver lavet som en reklame for Bejlene, fordi jeg bruger Bejlene Dice, og fordi jeg er på hendes designteam. Men det behøver man jo ikke, man kan jo lave det med præcis det, man gerne vil. Det kan være, at jeg lige skal starte med at sige, at det er ikke mig selv, der har fundet på det her foldningerne. Det er noget, jeg har fundet på YouTube. Og så kan man selvfølgelig se den video, men jeg synes bare, at der manglede nogle mål, og det gik lidt hurtigt, og det var ikke sådan super optimalt. Så tænkte jeg, nu laver jeg det bare selv noget, og så har jeg justeret lidt på det undervejs. Men det er sådan, den ser ud, og foldemekanismen, hvis I kan se den. Jeg skal lige se, hvad den ser på skærmen. Det er sgu ikke det bedste billede, men jeg prøver at vende den om. Det er sådan nogle vinger, man laver, som gør, at den flapper ud, og så er der den her holder til. Det ser mere kompliceret ud, end det er, vil jeg sige. Det er super, super let, og den folder også fint, og ligger egentlig ret fladt, og kan sagtens komme i en kuvert. Tykker er den altså ikke. Så jeg har lavet de her to. Den her er lavet med linnenkarton, det kan man bruge. Og den her er lavet med basiskarton fra Luna Hobby. Så det behøver ikke at være noget, det skal nok egentlig helst ikke være super kraftigt, men god karton, god kvalitet karton. Og de papirer, jeg har tænkt mig at bruge, det er dem her. Nu gør jeg altså lige noget, fordi jeg skal lige se, hvilket arbejdsfelt jeg har at bevæge mig i. Så det er cirka her. Og det er cirka her. Jeg er jo ikke sådan super rutineret ud i lives, det er længe siden jeg lavede dem. Da jeg var på Design Team sidst, det er lang tid siden. Så jeg skal lige finde ud af det igen. Sådan. Godt. Men så synes jeg da bare, vi skal gå i gang. Hej Tina, er du også med? Ej, hvor hyggeligt. Ja, liven bliver gemt, Solbrit, med mindre at jeg klokker voldsomt i den, og der går noget galt, men meningerne bliver gemt. Og jeg laver også, eller har lavet, jeg har bare ikke fået lagt den op, fordi jeg har lige nogle ændringer, jeg skal lave til den, men jeg laver en, jeg har faktisk lavet en materialeliste til jer, som det er en materialeliste og en instruktion, som jeg er lidt i tvivl om egentlig giver så meget mening, medmindre man også ser videoen, men jeg håber, at det er til at finde ud af. Jeg har i hvert fald lagt masser af billeder ind på den. Jeg skal lige rette den til, det regner med at gøre i morgen, og så lægger jeg den op. Så ja. Nå, lad os komme i gang. Nu skal jeg se, jeg lægger lige de her papirer væk. Jeg går lige herover. Nej, kortet er ikke A6, det er 12 x 16. Altså foldet. Så det er sådan lidt sjovt, skævt mål. Men jeg synes faktisk, det fungerer godt. Så det er 16, selvfølgelig 16 på den her led, og 12 på den her led, når det er foldet.
Så. Men det giver faktisk, der er en god, jeg synes, der er meget godt skrivefelt på, og det folder jo helt fladt, så man kan jo sagtens sidde og skrive på det. Og så har jeg lavet, det er det ikke på den originale video, men jeg har lavet sådan en lille lomme hernede til gavekort, for eksempel. Eller en pengeseddel. Så det, jeg tænker, vi laver i dag, det er også et konfirmationskort, fordi, ja, nu havde jeg gang i de dig, så kunne jeg lige så godt fortsætte med dem. Så ja, lad os komme i gang. Vi starter med at tage, nu skal I se, jeg har faktisk lavet sådan en her i grå, så I kan følge med, fordi det kan være rigtig, rigtig svært at se på lyskarton. Så jeg har lavet nogle stykker, som jeg bare har skåret ud, som ikke bliver samlet. Det skal ikke bruges til noget. Det er bare nogle, som jeg tænker, dem tager vi frem undervejs, så jeg kan vise jer de forskellige dele, så det forhåbentlig giver mening. Men det er altså selve kortet, selve basen, I skærer ud. Det er 24 x 16 cm, og så falser I på 12 cm, det vil sige midten. Så der starter vi med at gøre, og jeg bruger noget, så jeg skulle få fat på det. Hvid karton. Det her det er hvidt karton. Det her har jeg lavet, det bestemmer jeg jo selv. Bare noget basis karton. Det her det er cremefarve. Det her det er bare ganske almindelig hvid karton. Det er Luna Hobbys egen. Jeg ved ikke, hvor mange gram den er på. Er der lidt dårlig lyd, Gurli? Skriver du? Det er da ked af. Jeg ved ikke, altså jeg optager på min iPad. Jeg er lidt bange for, at den ikke bliver meget bedre. Jeg skal prøve at tale tydeligt. Så vi starter med at skære et stykke på ganske almindelig basekarton på 24 cm. Den har vi der. Og gør det ikke noget, at lægge det lige på. Jeg ved ikke, hvad det er med mig og den her skæremaskine, men jeg får altid lagt det skævt på. Sådan der. Gange 16. Den har vi der. Man kan faktisk få 2 stykker af sådan et 30 x 30. Man kan faktisk godt lave det med et A4. Der skal du bruge 2. Man kommer til at bruge 2 stykker A4, fordi til de andre dele også kommer man til at skal bruge de andre dele. Så der går 2 til. Og så falser jeg her på 12 cm. Det vil sige, det er på midten. Så. Og så er der lige sådan meget godt fif, når man falser med, så der kommer rille her, så bøjer man omvendt. Det betyder ikke så meget det her karton, men det betyder noget, hvis man for eksempel bruger basilkarton, som er sådan lidt meget struktureret, der har det med at knække og flosse lidt. Og med det her kort, der er det altså super vigtigt, at man sørger for at få falset, eller få presset de her falselinjer rigtig godt ned, så bøjer det pænere, og det er nemmere at åbne og lukke, så vil det bedre samarbejde. Så skal vi lave vingerne til svinge ud mekanismen, som jeg kalder den. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den ellers, men det er de her. Nu skal jeg finde dem. Dem har vi her. Det er de her. Det er dem, der sidder på kortet her. Det er dem, der får kortet til at svinge ud. Så de bliver limet på, og så jeg skal nok vise jer selvfølgelig, hvad der er med her. Men de ser sådan her ud. Og alt af det her skal vi bruge 2 af. Så vi skal have lavet 2 af dem her. Og de bliver faktisk falset, skåret og falset modsat hinanden, eller hvad hedder det, spejlvendt. Så I kan se, den her, det er 12 x 4 cm. Så den er 4 cm her, 12 cm her, og vi falser hele vejen ned igennem det lange stykke på 2 cm. Det vil sige det halve. Så det gør vi lige. Lægger vi det her af vejen, så jeg kommer til at bruge det. Så 4 cm. Super, det er godt, I kan høre, hvad jeg siger. Og så må jeg lige skrive det, hvis der er noget. Jeg skal nok, som sagt, prøve at følge med så godt jeg kan i kommentarerne, men jeg har en stående ved siden af mig, men jeg skal også lige kigge på det her jo. Og igen, jeg er ikke super rutineret ud i det her. Det var så 4 cm, så nu ser vi 12 cm lange. Der ligger den bare rum på hinanden. Den kan godt skære igennem 2 stykker. Håber jeg. Det vil vise sig. Jo, det kunne den godt. Jeg er lidt spændt på, om jeg kommer igennem hele den her live, uden at komme til at skære i stedet for at false, fordi det gør jeg meget, meget tit.
Og jeg ved, jeg ikke er den eneste. Så nu er det 4 cm her, 12 cm her. Kan I se det nu? Skal jeg lige holde øje med? Jo, det kan I godt. Super. Så jeg falser her 2 cm. Og den anden 2 cm. Og til jer, der er kommet på, så laver vi vingekort, og limen bliver gemt bagefter, og jeg lægger materiale og vejledninger senere. Det bliver ikke lige nu i dag. Se, og det er det, der er mest kompliceret ved det her kort, og det er ikke så kompliceret. Men det vi faktisk skal have lavet, det er, at vi skal have lavet kryds. Så i den ene ende her, der skal vi have lavet sådan en kryds, som vi klipper efter. Ligesom her, kan I se. Der er falset der, og der er falset der, og så er der klippet op. Så det er det, vi gør nu. Og jeg synes, den nemmeste måde at gøre det på, det er lige at markere 4 cm inde. Og så tager jeg lige mit, det er den, der falser den her. Og så dutter jeg den bare lige herop. Og det samme gør jeg hernede. Og det er egentlig bare for, at den markerer. Nu kan jeg se, kan I se den? Nu skal jeg se, om I kan se det. Det er sgu svært at se. Men der er en markering der, en markering der. Så det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have lavet en falselinje op fra markeringen her og ned til spidsen. Og det samme her fra markeringen og op til den der spids. Og det gør vi på dem begge to. Så nu lægger jeg den, og jeg ved ikke, jeg tror ikke, måske I kan se det, men det giver mening på vejledningen, og på de grå også kan I se det. Så vi lægger den der, så min false markering, den er der, og spidsen er hernede ved, jeg kalder det orkestergraven, jeg ved ikke, hvad det hedder. Og så markerer vi, eller kører vi lige med false ben, sådan. I se, så er der lavet en falsning. Eller om det hjælper, hvis jeg hjælper det lidt, synes jeg, der kom lidt mere lys. Jeg har ikke det bedste lys herinde. Og jeg gør det samme modsat. Min false mærke er der, og spidsen er her. Og det er ret vigtigt, at det bliver temmelig lige. Sådan der. Hej Lone. Ja, det kan godt være, at billedet flimmer lidt. Det er ked af, jeg kan ikke rigtig gøre så meget ved det, fordi det er sådan, det er jo ikke professionelt udstyr, jeg sidder med, det er bare en iPad. Sådan der, og vi gør det samme her, det er fuldstændig med til. Sådan der. Falser lige her. Dut. Og vi falser lige her. Vi har markeringen der, og vi har spidsen her. Sådan der. Og man skal lige passe på, at man ikke får rykket det, når man lukker den her. Sådan. Så har vi de to. Så det vi gør nu, det er, man kan også bruge selvfølgelig sin skærmaskine. Jeg bruger en saks, det synes jeg er lettere. Så jeg klipper op her. Her er krydset. Så jeg klipper op her. Op til der, hvor krydset mødes i midten. Altså her, lige der. Så er det altså nemmere at klippe hernede fra. Og så klipper jeg op til krydsets midte igen. Sådan der, og jeg har ikke gjort det særlig godt, så jeg prøver lige igen. Der må godt være en fin spids på, men den der kan man bare smide ud, skal ikke bruge til noget. Så den ser sådan ud. Og det samme gør man den anden, men her gør jeg det modsat. Så der klipper jeg op her til krydset, og jeg klipper ned. Og det er utroligt, at jeg ikke kan ramme midten. Det kan jeg ikke. Oh well. Sådan. Væk med den. Så kan I se, nu har vi sådan to her. Så det vi gør, det er, at vi folder den der spids, vi har her. Der er et falsemærke her. Den vender vi indad. Sådan der. Kan I se, nu kom der sådan en spids på. Og så gør vi det samme her. Og her er det altså super vigtigt, at det bliver mest godt ned, fordi ellers så kommer det til at blive noget bøvl, når vi skal til at lave foldemekanismen. Det her, det er det allermest bøvlede ved det kort. Det er det sværeste. Så. Altså den her, da jeg sad og lavede det første gang, der måtte jeg lige spole tilbage på den der video, jeg fulgte et par gange og tænkte, hvad var det lige, hun gjorde her?
Men hun sidder med en blyant og en tegning og en, falseben, så jeg synes, det er nemmest at gøre det på maskinen, men det bestemmer man jo selv. Så det var de to, så de er klar. Det er selve mekanismen, så dem lægger vi også lige til siden. Og skal jeg lige følge med i min egen anvisning her, så jeg gør det i en rigtig rækkefølge. Så skal vi lave, jeg tror lige vi laver de der holder først. Ja, det gør vi. Så de holder vi laver nu, det er dem der sidder her. Det er de her, de sorte, kan I se, dem her der sidder, den sidder fast hernede, den limer fast, og så går den op og er limet ind på selve kortet, så den lægger sig, spidsen af den lægger sig i falselinjen her. Det giver mening lige om lidt. Håber jeg. Sådan der. Den ser sådan her ud, når den bliver lavet. Meget simpelt. Det er bare sådan et stykke her, som man lige folder. Sådan ser den ud. Så til den, der skal vi skære 2 stykker på 12 gange 2 cm. Så jeg laver lige 2 cm. Læg så. Sådan. Og jeg ved om ikke den er. Kunne jeg være så heldig, den var 24? Den er faktisk. Okay. Den var meget tæt på at være 24. Det var den så ikke helt. Så en pyt. Nu laver der bare ikke mere. Vi skal alligevel bruge et stykke ekstra. Så er det fint nok. Sådan her. Giv mig lige det her stykke. Og så gør vi det, at vi siger, hvad var det, jeg sagde, 12 cm. Vi lægger dem oven på hinanden, fordi så skærer vi dem bare på en gang. Men altså det er 2 gange 12 cm. Sådan her. Dulut. Sådan. Og så tager vi lige og skiller mad igen, fordi så falser vi på 2 cm. På den lange side her. Flerner lige den der, for så kommer jeg til at skære den i stykker. 2 cm og 10 cm. Sådan. Der. Eller 2 cm i hver side. Den er jo 12 cm i alt, så 2 cm og 2 cm. Kan I se det? Og så bukker den ind, sådan der. Og det samme gør vi med den anden. Så 2 cm. Og på 10 cm. Eller vender den om og falder på 2 cm. Og se, da det jo er vingerne, som ligesom skal holde de her 2 flapper, der sidder på, altså de her pyntede stykker, så skal de have lidt, det gør ikke noget, at man lige forstærker dem lidt, så det gør vi ved at sætte et ekstra stykke ind mellem de her 2 stykker her. Der skærer vi bare et stykke karton og limer på her, så det bliver sådan lidt ekstra tykt, fordi så holder det bare bedre. Sådan. Og dem skærer jeg på 7,7 cm, og det er fordi, det har jeg regnet mig frem til, at det var egentlig det, der passede bedst, så det ikke buler alt for meget. 7,7 og 7, oh my god, jeg skal have nye briller. 7,7, så er det væk med den der snip. Og de skal så være 2 cm. Fordi det er jo bredden på selve stykket, så det er fint nok med 2. Men det skal lige være lidt kortere end selve. Fordi hvis man bare laver den på de her 10 cm, så støder den imod, og det bliver noget jams, fordi så begynder de at bøje, hvis I forstår, hvad jeg mener. Fordi det var egentlig det, hun viste på videoen, at man så laver et stykke på 10 cm indeni. Jeg synes, det bliver noget juks, fordi det fylder for meget. Der skal også være plads til, at de der 2 flapper kan bøje op. Så det gør vi lige med det samme. Jeg sætter den lige på, fordi så kan det stå og tørre imens. Og man behøver ikke bruge en hel masse lim. Det er slet ikke nødvendigt. Så jeg limer bare her rundt i kanten.
Og så sætter den her ind i. Og se midt mellem de her to. Eller op til de her to. Og der er ingen, der kan se det, så det er fuldstændig ligegyldigt. Så hvis man har en rest af et eller andet, så betyder det ikke noget, så kan man bruge det. Det var den ene. Sådan. Og det var den anden. Altså når man laver nogle stykker af dem, med at sige, så går det faktisk rimelig hurtigt. Den første gang jeg lavede det, det tog en hel aften. Hold op, mand. Det tog lang tid. Men det var klart, når man sådan ligesom, man skal også forstå princippet i, hvad det er, man sidder og laver. Så dem lægger vi også lige til side. Og hvad mangler vi så? Så mangler vi de her stykker. Det er de her. Selve de her stykker, som er jo dem, der svinger ud, som vi pynter. Og de er 18 cm i længden og 8 cm. Og vi falser på 10 cm. Så det vil sige, at de ikke falser midt på. Men det ser faktisk meget pænt ud, at de ikke er fuldstændig lige store. Så den korte del, den kommer til at sidde ind mod kortet, og den lange del, den vender væk fra kortet. Jeg synes, det ser pænt ud. Jeg kan godt lide på den måde. Men man kan jo godt, hvis man ved det, så kan man jo false, så det er midt på. Det betyder ikke noget. Jeg har faktisk prøvet at gøre det, og det har ingen betydning overhovedet. Så det er op til jer selv. Så jeg skal lige se, om jeg har noget mere hvidt karton. Det havde jeg ikke. Så tager jeg bare noget nyt her. Så 18 cm. Gange 8. Hvor var det, jeg sagde? 18. Det var den, der var 18. Den der er 18, og så gange 8. Har vi der. Den skal vi bruge 2 af. Så jeg laver lige mere. Gange 8, og vi falser på den lange side. Og jeg fjerner lige det dut igen. Jeg er så spændt på, om jeg kan komme igennem en hel live uden at ødelægge det. Det sker stort set hver gang, at jeg får skåret i stedet for falser. Så det var den ene. Den falser vi på 10 cm. Og det gør vi med begge to selvfølgelig. Sådan. Nu rører jeg ud af billedet her. Jeg skal lige få den med her. Nå, interessant. Nu har den simpelthen slettet. Nå, ja, sådan er det jo. Jeg prøver at se, om jeg kan få lov at komme på en. Jeg er lige inde på min computer og prøver at følge med i liven, så jeg kan se, hvis jeg har kommentarer, men det var den. Ja, det tager altså lang tid, ikke? Når man laver ting første gang, og sådan er det jo. Det er jo fordi, alt er jo nyt, og man skal ligesom kunne se det for sig, også når man sidder og laver det, ikke? Og det kan man ikke altid første gang. Og så får man lavet lidt fejl og sådan noget. Men det er også det, når man så har lavet det nogle gange, så er det jo, og det er jo der, hvor det bliver lidt sjovt, så tænker man, ej, det kunne jeg faktisk godt tænke mig egentlig at prøve at lave på en anden måde. Så ja. Så lige nu har vi alle vores baser klar her. Har jeg glemt noget? Jeg skal se. Nej, vi har 2 af dem, vi har 2 af dem. Vi har 2 af dem. Ja, så skal vi til at lave vores, det er faktisk det hele. Vær tæt. Det er nemt, ikke? Jamen, tak for i aften. Nej, jeg skal nok samle det selvfølgelig. Det er klart. Nu skal I se. Men det her er de ting, vi skal bruge til selve basen, og så vi egentlig er klar til det. Det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have lavet nogle pyntestykker til det her, den her trekant, og så det, der går ned her. Og det er det, I kan se her. Det er den her trekant, der sidder her. Altså, man kan jo droppe det, hvis man ikke gider det. Det bestemmer man jo selv. Og så er der pyntet her også. Hvis man ikke synes, at man gider at sidde og maks med det, så kan man jo bare springe over. Men jeg synes faktisk, det ser meget sødt ud. Så vi gør det. Og jeg har lavet, det står også i instruktionen, størrelserne på det, fordi det viste hun faktisk ikke på den der video. Og det sad jeg bøvlet lidt med at finde ud af, hvordan vi gør det. Nu skal vi se et gang, hvor jeg har skrevet målet.
for enormt godt der. Jo, jeg kunne nemlig ikke huske det, fordi jeg har rettet lidt på den undervejs, fordi jeg synes ikke, det blev sådan super pænt det første gang. Ja, nu skal vi jo beslutte os for noget papir, vi skal bruge, og jeg har valgt den her blok, eller blokke, fra Lene, simpelthen fordi jeg trænger til sommer og forår og farver, og det blev så den her, den hedder Sommerlove. Og det kan sagtens være et, synes jeg, fint konfirmationskort, og jeg vil gå med de grønne. Så jeg har valgt nogle papirer ud, som jeg vil bruge. Og der tænker jeg, at jeg vil lave de der små, trekanter stykket i det her prikket. Det er sådan relativt neutralt, det andet er meget mønstret. Så det jeg gør, det er at skære en rektangel på 2,6, og hvorfor ikke 2,7? Fordi det har jeg også prøvet, det fungerede ikke. De bliver simpelthen for store. Så 2,6. Sådan der. Nu skal jeg faktisk bruge min skæredims. Ned omkring, hvad siger vi her? Pyt. Få nok brugt det andet. 2,6. 2,6. I stedet for, det er nemmere at lave en rektangel, fordi en rektangel klippet over giver 2 trekanter, så det er nemmest at gøre det på den måde. Så nu har vi sådan en fin lille rektangel, så det vi gør, det er, at vi skærer den her. Vi lægger den i skærpladen. Kan I se, hvad jeg laver? Ja, kan I godt. Heldigt. Håber jeg. Jeg ved ikke, flimmer lyset nu. Jeg prøver lige at løfte lampen, men jeg ved ikke, om det flimmer. Det gør det hos mig, men jeg ved ikke, om det gør det hos jer. Nej, det er mat, Rikke. Det er ikke blankt. Det er mat. Det er faktisk sådan super lækkert og god kvalitet. Hvor mange gram er det, står det? 200. Ja, GSM. Så det er sådan super fint, fordi det er heller ikke, det er ikke mega tykt, men det er rigtig god kvalitet. Så, og nej, det er ikke blankt. Jeg er ikke så glad for de blanke. Jeg kan bedst lide det matte. Så det vi gør, det er, at vi lægger den så spids til spids hernede i randen. Den er der. Og så prøver jeg at lukke. Det gik ikke særlig godt. Så prøver jeg at lukke forsigtigt, blev der sagt. Sådan der. Og et lille fif, når I skal lave sådan noget, hvor man skærer fra en spids, der ligger nede i orkestergraven her, så er det en god idé lige at køre skære dimsen hen oven midt på, så man ikke starter herop, fordi så vil spidsen typisk lægge sig ned i revnen der, eller randen, eller hvad vi skal kalde den. Og så får du sådan en underlig krøllet spids, så kører man lige op og ned. Og så er der 2 meget fine trekanter. Så den gemmer vi lige og prøver at lade være med at smide væk. Dem lægger jeg lige her. Så det stykket foran trekanten skal vi også lige have lavet. Det er det stykke, der sidder her, som faktisk går længere ned. Det kan man ikke se nu her, men det gemmer sig indenunder. Så det egentlig betyder ikke så meget, hvor langt man går ned, og man går 3 cm eller 4 ned, fordi det bliver gemt af det her. Så det er det, vi skal lave nu. Der skal jeg bruge 2 stykker. Der er 1,8, kunne jeg være så heldig. 1,8 jern. Det er der faktisk plads til her. Gange 4, det vil sige, at jeg skal bruge 8 cm. Det er der også. Men det er jo perfekt. Så den skal jeg lige væk. Og så hedder den 4. Sådan der. Se, nu rykkede den sig. Sådan der. Så nu har vi 2 stykker. 4 cm, så skal den være 1,8. Og igen, det er sådan, det jeg har fundet ud af, synes jeg så pænest ud. Hvis man vil have sådan en meget stor kant rundt om, så kan man jo bare lave det mindre. Det bestemmer man jo selv. 1,8 og 1,8. Dut. Så den tænker jeg vil lige sætte på. Jeg kan lige skære dem sådan væk her, mens jeg lige limer. Så nu tager vi vores 2 stykker, som ligger. Der var den ene, der var den anden. Ej, jeg har allerede kvaret mig. Nu skal jeg se. Vi prøver lidt. Nå, men så får vi også vise, hvordan vi ikke skal gøre det. Vi er nødt til lige at lave et nyt stykke på 4 cm gange 1,8. Jeg smider lige det her ud. Fordi, og det er ret vigtigt det her, og jeg har faktisk også skrevet det fejl.
Nu har vi lavet det ene stykke her. Nu markerer vi, kører lige den her op. Vi markerer 2 cm inde. Nu tager vi lige det første stykke her. Vi markerer igen med at false 2 cm inde på stykket. Og bare lige sådan lige markere, så jeg kan se, at der er en, du kan også sætte kryds med en blyant. Det kan man også, eller en lille streg med en blyant. Og så skærer man igen fra hjørnet, fra markeringen og ned til hjørnet. Det er fuldstændig ligesom vi gjorde med, da vi lavede de der vinge, eller de der fold ud mekanismer, ikke? Nu lægger vi den lige forsigtigt på. Sådan der. Sådan, så har vi spidsen. Og det, der så er vigtigt, og som jeg lige glemte, det er, at når det er, at vi... Hvorfor smider den ud? Jeg må faktisk godt bruge den. Nå, pyt. Vi tager lige her. 4 cm. Gange 1,8. Det er det samme som den anden, jeg lige har lavet. Nu vil jeg bare smide den væk, så er jeg nødt til at lave en mere. Det gør jeg så her. Se, nu markerede jeg jo så på den her. Der markerede jeg de der 2 cm inde. Kan I se den? Jo, det kan godt se den. Det er markeret 2 cm inde, men fordi de ligger jo spejlvendt, så er vi også nødt til at spejlvende den her. Så er jeg nødt til at vende den om, og det tænker jeg, det skal man altså lige huske. Så jeg vender papiret om, og hvis man bruger noget med meget mønster på, så skal man måske overveje det, men altså, det gør ikke så meget. Det er så lille bitte et stykke, så der er ingen, der ser det. Ser vi her, så markerer vi lige de 2 cm igen, og skærer fra markeringen og ned til hjørnet. Der. Sådan. Så er de spejlvendt. Det er ret vigtigt, og det var noget af det, jeg har siddet og lavet forkert et par gange. Men så lærer man af det. Tak skal du have, Rikke. Nej, det er heller ikke det der blanke, det er ikke så meget. Men, altså til noget fungerer det fint, men til andre ting, jeg er nok mest til det matte af det, men det er super fint, og tak. Jeg er ret vild med den der funding, jeg synes den er mega sød, og den er sådan lidt anderledes. Så nu tager vi lige og limer dem her på, fordi det gør ikke noget, det lige ligger og tørrer ordentligt limen, inden vi går videre til den næste. Så det vi skal have sat på, det er de her trekanter. Givet med ham en pincet, det har jeg der. Ja, så slipper jeg for at få lim alle vejen på fingrene. Så. Den er ved at være lidt halvflad med nu. Sådan der. Så det er trekanten, den sætter vi der. Den må selvfølgelig ikke ligge i falselinjerne, men op til falselinjerne. Sådan der. Det er bare pynt. Det har ingen som helst funktion andet, end det ser pænt ud. Og det samme gør vi med den her. Og hvad de skal tage. Sådan der. Lige mange på. Sådan. Og den ligger op til. Sådan der. Dut. Den står tør lidt. Så vi gør det så med den anden. Og det er rigtigt nok, at der ikke skal noget på den her, for den her bliver gemt. Den her lille flap, den bliver gemt ind under kortet. Det er simpelthen den, der går op og bliver limet til altså det øverste stykke. Så den åbner og lukker, så den hiver det øverste stykke med ned, når man lukker den, hvis det giver mening. Så derfor skal der endelig ikke noget på den. Der er ingen grund til det, for der er ingen, der kan se det alligevel. Og så limer vi denne her. Sådan der. Og jeg har også fundet en anden, jeg sad og så her forleden dag, en foldning, som jeg var ret vild med, som jeg godt kunne tænke mig at lave om til 14x14 kort. Jeg har ligesom Lene, jeg kan godt lide 14x14, fordi der er plads til både pynte og skrive og det hele, og jeg synes, jeg gør mig ikke så meget, jeg ved ikke hvorfor, men jeg gør mig ikke så meget A6 kort. Det er bare ikke et format. Enten laver jeg de amerikanske A2 kort, det er 5,5x4,25 inch. Så det er jo sådan et relativt stort kort også, men
Eller også, hvis jeg endelig skal lave små kort, så elsker jeg blomsterkort 10x10. Jeg synes, de er så søde. Sådan. Og det her stykke hernede, det bliver skjult, så det er egentlig kun det her stykke heroppe, man kan se. Så man kan også bare lave det hertil. Det betyder ikke så meget. Kommer så ikke så nøje. Sådan. Så nu er de pyntet. Så jeg sætter lige låget på min limo. Jeg har ikke sådan en pistolting. Sådan her. Og se, nu skal I se, fordi vi er nødt til lige at pynte, fordi de her bliver først sat på, når vi har sat stykket indeni, for det ligger ovenpå, de her lukkemekanismer ligger ovenpå, kan I se, det bliver limet sådan her. Og der er vi jo nødt til at have mønsterpapiret på først. Man kan se det her, kan I se det? Her, der ligger mønsterpapiret indenunder, så vi skal lige have mønsterpapir her på. Og så lige tænker jeg på forsiden, det er samme mål, fuldstændig samme mål. De mål, jeg har angivet i vejledningen, det er jo til, hvis man ikke laver tittekant. Hvis man godt vil have en tittekant indenunder, så jeg gør det, jeg trækker en halv centimeter fra hele tiden. Her og her, hvis jeg vil have en tittekant. Så de mål, jeg har angivet, er til uden tittekant. Men hvis man vil have en tittekant, så er det selvfølgelig det ensfarvede papir nedenunder. Og så en halv centimeter fra her og her i det mønstrede papir ovenpå. Jeg synes, det ser super fint ud, men det har jeg gjort på det her faktisk. Der har jeg lavet en tittekant i det grønne. Og så har jeg sat mønstret papir ovenpå. Jeg er helt vild med det her papir. Jeg synes simpelthen, det er så flot. Det er de der lidt dusfarve, dem kan jeg godt lide. Ja, det skal vi ikke sidde og fortælle os om. Godt. Det ved, hvad jeg gør i min forside. Fordi der har jeg bare skrevet målen på, som ligger her. Ikke så det roder lidt. Den er her. Så nu skal jeg lige have mit mønsterpapir. Og jeg tænker, jeg bruger det her til forsiden. Ja, der er knald på farverne. Der er mega meget knald på farverne. Og det er jeg også nødt til at bruge, fordi de her 6x6 er ikke store nok til forsiden. Så de er lige under kanten. Der mangler lige lidt. Så jeg bruger stykker af forsiden, altså af det her papir også, både på forsiden og herinde på det her stykke. Jeg kan også bruge noget andet, men nu bruger jeg det her, fordi jeg synes, det er mega flot. Sådan. Så vi lægger lige det her væk, og så skærer jeg et stykke på. Så kortet er jo 16 gange 12, så jeg trækker en halv centimeter fra, så stykket hedder 15,5 gange 11,5. Hvor har vi 15,5? Jeg havde det her, altså det er så irriterende, det her skærp ting, den lige her omkring 16, derfor har jeg trukket sådan en tuschpen, det er 16. Så jeg kan finde ud af 15,5 og den er der. Så altså 15,5. Gange 11,5. Og er der noget mønsterretning, så skal man selvfølgelig lige overveje, om det er den korte eller den lange side. Det er ikke sådan super meget af her. Og jeg skal bruge 2 stykker, så jeg laver lige et med det samme igen på 11,5. Sådan. Så nu har jeg til min forside og til det stykke på flappen på indersiden. Så det limer jeg lige på. Fordi så kan vi nemlig sætte, og så bliver det nemlig rigtig sjovt, for så skal vi til at sætte det der lim. Altså normalt vil jeg nok svært kanterne lidt, det gør jeg så ikke nu. Så det gør noget. Det hele er jo hvidt, så det gør ikke noget. Men med det der, hvis man sætter noget meget lyst papir på, på noget mørk baggrund, så gør det ikke noget, man lidt svært. Synes jeg, men det kan man jo gøre, som man vil. Sådan. Lige rundt i kanten, der var ikke meget her. Den er lidt til den trætte side efterhånden, den her. Er der op og ned på det her? Nej, ikke rigtigt, vel? Så vi sætter det på. Prøv lige at se nogle farver. Bliver man ikke bare i dyber godt humør, og tingene er begyndt at springe ud i haven. Jeg kan næsten ikke være i det. Jeg ved godt, det er alt for tidligt at tænke forår, men altså, det er da svært at lade være, når de påskeliljer er begyndt at spire og sådan noget i min have. Det er sådan helt hold op. Jeg er ikke forår endnu, men man må godt blive glad,
når man ser sådan nogle blomster, der er på vej. Og vintergætterne er sprunget ud i min have, så lidt forår er det vel. Jeg savner ikke sne. Jeg ved ikke, hvordan jeg har med det, men altså, jeg har aldrig været på en skiferie. Jeg har aldrig stået på ski. Hvilket min norske kæreste synes er sådan vildt sært, man ikke har prøvet det, men det har jeg altså ikke. Og jeg skal heller ikke. Så den sætter vi herop, fordi så kommer lukkemekanismen hernede i bunden. Har jeg målt forkert? Det tror jeg sgu, jeg har. Det ser ud som om, den er helt skæv. Nå. Pyt, det gør ikke noget. Lukkemekanismen kommer på. Så jeg plejer altid lige at tage med falsebenet rundt, og lige, fordi så får jeg lige fordelt, hvis der sidder sådan nogle klatter lige med under, så kan det godt bule lidt. Og igen, jeg har det lidt ligesom Lene, det der med, at man bare smadrer lim over det hele, det er ikke nødvendigt. Nå, så bruger jeg på pauseskærmen. 2 sekunder. Sådan. Godt. Så er vi ved at være der, hvor vi skal sætte de her mekanismer på. Og det bliver rigtig vigtigt, at man gør det. Man er omhyggelig med det. Vi skal lige have falset den her. Igen, det er super vigtigt at få lagt den ned, så det bliver så fladt som overhovedet muligt. Og de her linjer er super skarpe. Det er de nu. De andre har jeg givet, så det var kun den her. Sådan her. Jeg ved ikke, om I ikke skriver noget, men, eller om der er meget forsinkelse på. Jeg kan ikke rigtig se det, om jeg skriver noget. Så. Yes. Så. Nu skal I se. De er jo lavet sådan, så og det er derfor, de skal være spejlvendte. Så den ene side er den ene side, sjovt nok, og den anden side er den anden side. Og spidserne her skal vende ind mod kortet. Så vi tager en af gangen. Og den måde, vi gør det på, det er, at vi tager lim på her. Og der nøjes jeg altså ikke med bare at tage lim rundt i kanten. Der kommer jeg rigtig meget lim på. Fordi det skal altså også holde til, at man åbner og lukker det, jeg ved ikke, 1 million gange, men i hvert fald nogle gange. Så vi putter en del lim på. Sådan. Lulut. Og det, der så er vigtigt her, nu har jeg ikke kommet lim op på den her, det er med vilje, for det gør jeg lige om lidt. Men det, der er super vigtigt, det er, at den skal dels flugte. Den her kant skal flugte med den her kant. Og den her spids skal mødes præcist med den her falselinje. Altså der, hvor vi bukker kortet. Så derfor lægger vi den på. Og derfor er det godt at bruge vådlim. Man kan selvfølgelig bruge, tape, tapelim til alt andet, men lige her vil jeg sige, der er det altså en god idé at bruge vådlim, fordi man skal altså lige have mulighed for at køre det lidt rundt og se. Min spids ligger præcist på falselinjen, og det er det, jeg gerne vil have, den gør. Så jeg nu gør lige sådan her, så vi sikrer os, at limen sidder rigtig godt fast. Og så kommer jeg lim på den her lille spids, som ligger bukket ind, og som skal op og mødes med kortet heroppe. Sådan der. Og den skal også flugte, så man lægger den bare ned. Fordi jeg har sikret mig, at spidsen her mødes med falselinjen, ikke? Sådan der. Så kværner jeg det godt ned. Sådan der. Og så gør vi det samme i den anden side. Det er fuldstændig det samme, det er bare spejlvendt. Sådan der. Fuldstændig det samme. Lige tjekker, at min kant her flugter med den her kant. Man skal helst heller ikke ud over, for så kan man altså se det. Hvis man skulle komme ud over, og man først opdager det bagefter, så er det altså ikke værd, man lige kan klippe det af. Altså det, der kommer ud over. Men det er selvfølgelig bedst at lave det rigtigt med det samme. Sådan. Og min spids, den flugter fuldstændig med den kant. Så nu kan jeg godt lige give det en tur med falsebenet, så jeg sikrer mig, at limen hæfter godt fast på underlaget. Og det er her, hvor man kan sige, de første gange, hvor det første kort, jeg lavede, det var sådan, ej, hvor er jeg spændt på det her, så jeg åbnede det med det samme, det skal man altså ikke gøre. Limen skal lige have tid til at tørre. Sådan der. Så.
Og så kan den faktisk lukke. Så skal vi bare lige have den til at vende sådan der. Så kan man lige lukke den og lige give den en tur der. Og så åbner den, og den kan lægge sig helt ned. Sådan der. Det næste vi skal have på, det er de her flapper. Det er dem vi har. Og jeg tror det er nemmest at se på det lyse af det. Jeg tager lidt andet kort. Det er de her. Det er dem vi har her. Så det vi starter med, det er at vi lægger den hernede ved limen på. Først her på selve kortet, det vi allerede har limet. Og I kan se, det er det stykke, der går op her. Det er derfor, der er det her stykke. Det er rigtig vigtigt, at man ikke får limet det fast også. Det skal jo selvfølgelig stå åbent, for det er det skal hvile på. Så vi starter med den. Det betyder ikke så meget, om de sidder lige. Der er ikke nogen, der kan se det. Jeg synes bare, at det er noget sjusk, hvis den ene sidder der, og den anden sidder her. Og det bliver noget jams. Så jeg plejer at gøre det, jeg bruger mit underlag til at måle på. Så lægger jeg det lige op til kanten her. Og så siger jeg, at det passer meget godt med, at cirka midten, det er sådan omtrent midt på den der, eller her måske. Ja, det er måske en her. Så jeg giver lige den her noget lim. Sådan. Dulut, sådan der. Og så bruger jeg den der kant som måle. Og så skal den helt op til kanten, uden at komme op og hvile på kanten. Altså den skal jo ikke limes til kanten. Kan I se, nu ligger den her. Sådan der. Det nemmeste er faktisk at lægge den op. Sådan der. Og så gør jeg det sammen med den anden side. Og nu går den ud igen, det var da irriterende. Sådan der. Så er den her. Giver noget lim på den ene flap her. På ydersiden. Sådan der. Og jeg måler igen, lægger den ned. Og så ved jeg, at det er den samme linje, jeg skal følge herover. Så jeg kigger lige, hvor jeg støder op til kanten af falsekanten på det her stykke, den her. Og så limer den fast. Sådan der. Så er det sådan set klar. Så det næste, der skal på, så kan man jo pynte de her inden, hvis man vil det, men det betyder egentlig ikke så meget. Det, der kan være smart, det er, at de her, de vender indad. De korte vender indad. Så man limer den her fast, så den korte, bunden af den korte her, flugter med den her kant. Og vi kan sagtens, altså vi kan pynte nu, men man kan også gøre det, man kan også gøre det senere, fordi det lukker fladt, så vi gør det bare nu. Så jeg ved, at når jeg måler hernede, jeg kan se, at min kant hernede, den flugter, så er der sådan et stykke heroppe. Så jeg ved, at jeg kan lime cirka herfra og ned. Og der giver den altså også en ordentlig gang klister, fordi den skal altså også lige holde de her, fordi der kommer ikke meget vægt på, men der kommer lidt vægt på, når vi sætter de her flapper på. Og pas på, at jeg kan komme ud og måle, eller lime fast derude. Og så lægger jeg den ned, måler, så kanten dernede flugter, og min kant her flugter. Og prøver ikke at gøre det pivskævt, sådan der. Og så vipper jeg lige den her op. Den skal jo vende, altså den folder jo sådan her ud, det er også super fint, men lige nu, der bukker den lige op. Fordi det jeg så gør, det er, at jeg vender den her ned. Den her flap, den bukker jeg lige ned, og så limer jeg på den. Det er den nemmeste måde at gøre det på. Og så vipper jeg lige, holder den her nede, sikrer man den bliver nede, og så lægger jeg det her ovenpå. Og nu er det der, hvor vi rigtig synes, det er super sjovt. Ej, jeg skal da lige prøve at se, om det virker. Det gør det, men det er lidt skidt. Giv det lige tid til at få lov lige fast. Jeg gør det samme herover. Den korte side ind mod kortet. Flugter for neden. Og heroppe, så der ved jeg, at det er cirka her. Der må jeg lime herfra og ned efter.
Så starter jeg lige med at lave sådan en linje her, og så giver det bare en ordentlig gang klister. Sådan her. Sådan. Og igen flugter for neden og flugter med kanten her, uden at komme ind over. Presser til. Brug lidt med falsebind. Sådan der. Og igen, så vipper jeg den her op. Vipper den her ned. Giver noget lim. Sådan der. Og så vipper jeg ned og lægger det lange stykke ovenpå. Og så har vi lavet vingekort. Så er det faktisk bare pyntet. Jeg synes, det er nemt. Jeg ved ikke, hvad I synes. Jeg synes, det er nemt. Når man lige har prøvet det. Det der er lidt... det er selvfølgelig at få skåret det ud. Og husk, at noget af det skal være spejlvendt og alt det der. Men nu er vi faktisk der, hvor det lukker. Det der er ved det, er, at lige når man har lavet det, så går det sådan lidt træt. Det kan godt lide at strippe lidt imod, når man prøver at lukke det. Så det skal lige motioneres lidt. Så det er bare at åbne og lukke det. Når man har åbnet og lukket det nogle gange, så går det af sig selv. Og om det åbner på den måde, eller lukker på den måde, at den der lægger sig oven på den, eller den lægger sig oven på den, det er fuldstændig ligegyldigt. Det bestemmer I selv. Det kan man jo tvinge det til. Det der, man kan være meget godt, det er, at man lige sætter tommelfingrene hernede under, når man lukker det. Og så lukker det. Dut. Så. Jeg synes, det er nemt. Jeg kan simpelthen ikke se min. Jeg tror, min computer den er gået lidt på pause. Så jeg ved ikke, om hvis I skriver, og jeg ikke svarer, så er det altså ikke, fordi jeg ikke gider snakke med, men fordi jeg muligvis ikke kan se det. Jeg tror, min computer er gået... Jeg havde faktisk IT ind over, det er min arbejdscomputer, jeg sidder med ved siden af mig her. Jeg havde IT ind over i dag, som gav lidt op på det hele. Så nu skal vi pynte. Så nu skal vi have mønsterpapir på. Og hvor er det, jeg har skrevet det? Og det er derfor, jeg ikke vil lægge den op i dag, fordi jeg tænker, at jeg vil faktisk lave sådan en liste over målene på mønsterkartonen og på basekartonen sådan i starten, så det er nemmere, tænker jeg. Men det er jo meget nemt, fordi vi kender jo, jeg kan jo bare kigge på det her jo. De her, der ved vi, at det er 18 cm, og den er falset på 10 cm. Så den her 10 cm, den er 8 cm. Hvis vi så trækker en halv centimeter fra, så har vi jo til mønsterkartonen. Så vi skal have 2 stykker af dem, og det er faktisk jeg synes egentlig, det er et ret hurtigt kort at lave. Så tager det selvfølgelig lang tid, fordi jeg skal sidde og forklare undervejs, men jeg synes egentlig, at det går rimelig hurtigt. Og så kunne jeg jo godt tænke mig, da jeg nu har prikkerne her, så kunne jeg jo godt tænke mig, at det her stykke får prikkerne, der sidder op til. Og så vil jeg sætte det her på det ydre stykke. Jeg tænker, det kunne være meget fint. Der er i hvert fald knald på farverne. Så hvad var det, jeg sagde, det hed? Det hed 10 cm, ikke? Jo, 18 cm. Så det er 10 cm gange 8. 10 cm. Gange 8. Sådan der. Det var den ene. Nu ved jeg godt, nu sviner jeg lidt med det. Det skal man jo selvfølgelig gøre. Man skal klippe ned til, eller skære ned til, og så vende om, og så skære, så man får nogle mere reelle stykker. Men pyt nu. Jeg skal nok få brugt det her til noget af det her. Jeg skal bruge et stykke hernede også, så jeg skal nok få brugt det. Det er de 2 stykker til her. Fordi jeg lige ombestemt mig, jeg vil nemlig have det her herned, så der ligesom er lidt, tror jeg, kontrast. Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Ja. Og den hedder 8 cm gange 8. Må det jo være. Ja. 8 gange 8. Og den er jo, altså, jamen, nu ved jeg godt, jeg måler, men det er den jo ikke. Den er jo stadig ikke blevet, den er jo kun 15. Ja, så det duer ikke. Det er lige væk.
skal vi egentlig have 7,5 gange 8, eller 7,5 gange 7,5, kommer jeg i tanke om. 7,5 gange, vi skal have en tittekant, gange 7,5. Det blev sgu da alt for lille, den her. Hvad er det, jeg laver? Det er der noget sludder, jeg sidder og laver her. Sådan lidt. Det her, det er jo rigtigt. 8 gange 8. Må det være helt forkert, det gjorde jeg. 7,5. 7,5 gange. Så det så meget småt ud. Ja, men det er jo selvfølgelig, fordi jeg har den der kant rundt om. Ja, det er fint nok. Det er fint nok. Og det er den her bare. Tager lige sådan her. Gange 7,5. Sådan der. Og jeg tror ikke, jeg fik lavet kant rundt om den der. Nej, det gør jeg ikke. Så jeg skærer lige 0,5 centimeter i her. Det kan jeg gøre det her? Ja, det kan jeg jo. Sådan der. Og en halv. Det var den ene. Det var den anden. Jeg tror faktisk ikke, jeg har fået skrevet mål på det nederste stykke, men det skal jeg nok lige få opdateret også på instruktionen. Nu skal vi se. Så nu har vi de her to, og så skal vi lige have sat stykke på hernede også. Det er det, jeg bruger til det her stykke hernede. Der til gavekortet, det kan jeg jo lige måle. Hvad hedder den linealen, der er der? Den er der. Hvad siger den? Den siger 15. Ja, for der er en centimeter fra. Så 15 gange, er der en centimeters penge eller sådan noget? 2. 15 gange 2. Så laver vi lige en af dem, og der tror jeg godt, jeg kunne tænke mig, at det prikkede. Hej med det. Det er rigtigt. Ikke noget, der er 15 i hvert fald. Nå, jeg må lige finde et stykke mere. Det er også lidt frækt at sætte noget af det blå på, men det bliver en anden gang. Så. Nu var det heller ikke så længe før vi skal til messer igen. Vi starter op nu her. Årets messer, det bliver altså hyggeligt. Jeg skal ikke mere på sammen den her gang. Jeg skal til convention i Middelfart til oktober, men det er indtil videre de eneste planer, så. Men det er også hyggeligt. Det er godt at have noget at glæde sig til, ikke? Så. Jeg skal lige se, om jeg har skrevet det på det der stykke. Det tror jeg faktisk ikke, jeg har. Nej. Nej, ikke. Så jeg skal lige opdatere alle de der mål eller vejledninger, jeg har lagt op, så I får det hele med. Se, jeg kan også bare måle den, jeg har. Den hedder 11,5 gange 9,5. 11,5 gange 9,5. Der tror jeg så bare, jeg tager et stykke 11,5 gange 9,5. Ja. Den her 11,5. Det er den. Jeg tror sgu ikke, den er 9,5. Det er den på ingen måde. Men så bruger vi da bare den her. 11,5 gange 9,5. Det tænker jeg, nu lukker jeg lige det her. Jeg tænker, jeg vil sætte på her. Og så vil jeg sætte et hvidt stykke papir ovenpå, der er lidt 11 gange 9, fordi der er jo ikke nogen, der kan skrive på det her. Eller, det kan man måske godt, men måske ikke super ideelt. Så der tager vi lige her. 11
gange 9. Sådan der. Sådan der. Se, så er der en lille tittekant. Det er måske lidt spild af lækkert papir, men pyt. Gør ikke noget, det ser ud som om. Ja, det gør ikke noget, man kan se, at der er mønsterpapir nedenunder. Så lige mig lige den her ovenpå. Jeg er sikker mig, at det passer. Det gør den. Det går da ikke ret godt. Jeg har sat ny tud. Jeg har renset den her tud. Jeg synes, de er super gode, men hold nu møglemænd, hvor de hurtigt stopper til. Så jeg har renset den. Det har jeg så ikke gjort særlig godt, tror jeg, fordi det vælter ud med lim. Eller også har jeg været for effektiv, så jeg synes, de er gode, de der limtutter, men det er også nogle gange, enten kommer der for lidt ud, eller også kommer der for meget ud. Jeg synes, den der nu var super god, men den er lige lovligt tynd, den der spids. Sådan der. Så er den klar til at blive limet på. Det kan også være, at jeg skulle sætte den rigtigt på. Det må muligvis hjælpe lidt på det. Sådan der. Sådan. Lige rundt i kanten en gang. Og så kommer den herinde og putser. Sådan der. Og den får jeg lige en tur rundt i kanten. Sådan. Den skal hernede og sidde. Og den er lige lovlig bred. Jeg skal lige lidt af den. Den skal ikke være for bred, men der skal jo selvfølgelig også være lidt som, hvis man vil have gavekort ned, så gavekortet har noget at hapse fast i. Nu passer den perfekt. Sådan, og det gør det, at jeg lige giver den herude i kanterne, og så et stykke ind. Eller i enderne, ikke? Og så et stykke ind. Og så sætter vi den på, og så skal den lige have i bunden, selvfølgelig, altså rykker gavekortet ud. Sådan her. Dut. Så jeg sætter limen der i bunden her. Sådan der. Så den fungerer som pyntekant. Det gjorde den på hendes video, hende der har lavet den, men jeg tænkte, vi kan godt bruge den på noget. Så den sidder fast her, men der er hul her, så man lige kan stikke et lille gavekort eller en lille pengeseddel, eller hvad man nu kan bruge det til. Altså nu det her konfirmationskort, jeg laver i øjeblikket, det er også fordi jeg kender en del, der skal til konfirmation, så giver det jo meget god mening. Men ellers så kan man jo lave alverdenskort med det. Jeg synes altid bare, det er hyggeligt med sådan nogle kort, der kan et eller andet. Jeg kan også godt lide ganske min kort, der bare er foldet. Men nogle gange er det meget sjovt at lave nogle af de her, som kan lidt mere end bare at åbnes, ikke? Også fordi, at det er sådan lidt, nej, hvor sjovt, den kan lukke op. Ja, det kan. Og så ser det jo mange gange mere avanceret ud, end det er. Det er jo ofte faktisk super nemt, så sådan der. Så sætter vi på her. Sådan der. Og så skal vi lige have de grønne, og der er en retning på dem her. Så tunge i munden. Sådan der. Der er jo nogle, sådan nogle blade eller grene, de vender jo typisk opad, så de må godt sidde rigtigt. Sådan der. Og så. Og den anden, den sidste. Gav det mening, det der med vingemekanismerne og alt det her? Så må I meget velkommen til at skrive til mig, hvis der er et eller andet, hvis der er nogle spørgsmål til det. Og ellers jeg gemmer liven, så I kan altid se det igen. Sådan. Så er den sådan set. Nu er der i hvert fald et kort, så skal den bare pyntes.
Tak skal du have, Kirsten. Ja, det bliver fint. Man kan ikke se andet, end der er knald på farven. Det må der også godt være. Det får lige om lidt. Og se, nu skal I se, vi skal jo også lige pynte. Det er jo lidt hyggeligt at pynte, ikke? Men jeg har lavet det klar på forhånd, så vi ikke skal sidde hele natten. Jeg har lavet de her ovaler i... Det er det samme, jeg har brugt faktisk på dem her. Og det er fordi, jeg sætter dem foran. Kan I se, der sidder faktisk en oval inde under til lykkestykket her. Og det er fordi, jeg synes, det er synd at dække det her fine papir med papir, ikke? Så, eller med noget, der ikke er gennemsigtigt, men det giver lige sådan en effekt. Så det tænker jeg også, der skal på her, så vi sætter dem på. Og ja, man kan godt se lim på hvad hedder det, pergament eller vellum her, men det betyder ikke noget. Der er mønstret papir nedenunder, så det er der ikke nogen, der ser, håber jeg. Jeg synes i hvert fald ikke, at jeg kan se det på det, jeg har lavet, dem jeg har lavet. Så det, der er lidt udfordringen med det her vellum, det er, at det ikke er særlig godt til at lime fast. Det tager lige lidt tid til at få det til at sidde ordentligt fast. Så. Det skal lige... Det er godt, Rikke. Det er godt, du kan bruge forklaringen, fordi jeg ved godt, at det bliver så meget omstændigt, når jeg forklarer, men det er bare, jeg synes nogle gange selv, det går lidt for hurtigt med, altså, i hvert fald den, jeg så hendes instruktionsvideo, hende der har lavet den, jeg tænkte, det forstår jeg simpelthen ikke, jeg er nødt til at spole tilbage. Så, og så er det jo bare at gå i omdrejninger med det. Nu skal I se, nu har jeg som igen TV-køkken, vi snyder, gør vi, fordi vi skal også... Det er jo ikke det, der sådan ligesom er det vigtigste i dag. Det vigtigste er sådan set foldning. Men jeg har lavet det her. Nu skal I se. Og igen, altså, jeg bruger ikke enorme mængder lim. Jeg dutter lige sådan i hjørnerne her. Det er ikke nødvendigt at pladre det hele til i lim, fordi det løber bare ud, og så, så bliver det sådan... Vellum har det med at blive lidt mat, når der kommer for meget lim på. Så lige i hjørnerne her. Dut, dut og dut. Sådan der. Og det er sådan noget bare hvid karton, kan I se. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan lidt smule glitter i. Lille bitte smule glitter i. Og det må godt være. Og her har jeg min uundværlige hjælper, fordi jeg har det værste øjemål ever. Så jeg plejer at støde den her T-lineal op til. Fordi så ved jeg, at det ligger lige. Og så kan jeg lægge, så kan jeg lægge den på. Sådan der. Sådan fint. Sådan der. Og nu rører jeg helt ud af det hele, kan jeg se. Det var da flot. Sådan der. Så får det lige så lov at sidde og tørre. Jeg synes, fordi, og det er det, der er ved det her kort, det jeg godt kan lide, det er, at når man har det her mønstret papir, så synes jeg ikke, der skal særlig meget pynt til, for at mønsterpapiret skal have lov til at tale for sig selv. Så, ja. Og se, så har jeg skåret lidt ud her, netop fordi det skal være et konfirmationskort, så har jeg lavet lidt her. De her, jeg synes, de rocker sig, de her sneakers. Dem har jeg skåret ud i sådan noget sølv metallic papir, og så har de bare fået hvide såler. Jeg har ikke skygget sålerne, det vil jeg lige gøre på et tidspunkt, det er ikke noget. Jeg var lidt sent på den i dag, da jeg kom hjem. Jeg har styrt lidt rundt her i ugen, så det var sådan lige... Ja, Rikke, det der fine vellum, jeg ville ønske, jeg vidste, for jeg ville så gerne have noget mere af det, men jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg købte det. Jeg har haft det i flere år. Jeg tror, jeg har købt det på en messe, og jeg tror muligvis, jeg har købt det på sammen hos dem, der altid stod i den ene hal inde til venstre, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvad de hedder. Jeg tror, det er dem fra Roskilde. Hvad de hed. De har sådan nogle lidt anderledes ting, og de har også de der vellum, som er lidt anderledes. Men jeg er ked af det, og jeg har smidt pakken ud, så det ligger bare løs, og jeg har et ark tilbage, og jeg er lige ved at græde, for jeg har ikke set det andre steder. Jeg tror muligvis sådan et sted som den der, jeg ved ikke om du kender den, men den der hedder Papirkælderen inde ved Nørreport station. De kunne godt have det, for der har jeg faktisk købt sådan noget vellum før med mønster i, der har de både med skyer og sådan noget, så de kunne godt have noget tilsvarende. Så, og nu ved jeg godt, at jeg siger, at man skal ikke dække det pæne papir, men nu har vi set det på forsiden, så her, fordi de her, det bliver noget rod, hvis jeg sætter dem på, synes jeg. Det, der er ved det her kort, det er ret vigtigt, det er, at vi ikke sætter alt for meget. Vi måske helst ikke sætte puder og en hel masse ned under, fordi så kommer det til at skrabe mod hinanden, når vi åbner og lukker det. Så prøv at holde det. Jeg ved godt, det bliver endimensionelt, men det synes jeg ikke gør noget, fordi kortet kan noget andet.
Så en enkelt lille pude, der ikke er alt for tyk, kan man godt, men ellers så bare, så ellers bare, et lag, ikke? Så, fordi ellers så kommer der altså krambolage. Det ene af de kort, jeg har lavet, nu skal jeg prøve at finde det frem. Sætter vi sådan der. Jeg tror, det er det her. I se, der sidder, der når vi lukker det her, der kan den altså godt lide hjørnet på kortet, kan godt lide at støde på de der blomster hernede, så de bliver en lille smule både. Det ser jo bare ud, som om der er lidt dimension i, siger jeg. Jeg lader som om det er med vilje. Men man laver også det, man laver fejl. Sådan er det jo. Og så sætter vi den anden på her. Og der vil jeg jo sige, at det her, der skal bare lim under, og så gør det ikke noget, der er nogle puder hernede under. Men jeg tror bare, jeg sætter den på. Det gør ikke så meget. Så højt er det heller. Nej, jeg finder noget på 1 mm, fordi jeg synes, det ser fjums ud, fordi så bøjer jeg det jo ned. Jeg har de her striber. De er fra Hobbygrås. De er altså ret gode. Og det siger jeg ikke, fordi jeg har noget med dem at gøre. Det siger jeg, fordi de er gode. Fordi de er allerede skåret ud i sådan nogle tynde strimler, så slipper jeg for at gøre det. Og så kan vi jo lige sætte nogle stykker på herned op til. Og det behøver ikke være super mange, bare nogle stykker. Tænker jeg godt, det kan tåle bare sådan en enkelt millimeter. Og det er bare 1 millimeter. Jeg går sjældent op i de her mere end 1,5 millimeter max, fordi jeg kan heller ikke lide, hvis det bliver for tykt. Det synes jeg ikke er nice. Så 2 strimler, færdig bum. Og så noget lim på snuden af skoen, som hviler op på snuden, fordi den kommer til at hvile op på den anden sko. Og det holder altså ret godt, det her, de der klister, de der lim aflange tingster. Strimler. Sådan der. Dut. Altid sætte nogle dots på. Som jeg siger til Anita, det er en af mine scrappenæller. Der er altid plads til, vi er altid enige om, der er altid plads til nogle dots og noget et eller andet. Se, så tænker jeg faktisk, at jeg vil have sat en af de her på hver af de her vellum. Så det gør jeg lige. Det der er jo ved vellum, når man stanser det ud på stansemaskinen, det er, at det kan godt lide at krølle lidt opad i kanterne, fordi det er tyndt, og stansemaskinen har ret meget tryk på. Der bruger jeg altså den her, og så lægger jeg lige ned fra bagsiden, og så kører jeg lige med den her. Det er den fra, hvem har lavet den? Hobbygrås. Hvor der er sådan en kuglespids på, den er altså ret god, også til at lave blomster med. Så kører jeg lige rundt i kanten, så lægger den ligesom det, den har, det der vender opad ned. Det er ret smart. Jeg var meget i tvivl, om jeg nogensinde ville få den brugt, da jeg købte den, men det gør jeg. Så nu sætter vi lige de her på. Rundt i kanten. Sådan. Ja, det er frygteligt, når man er ved at løbe tør for en ting. Det er rigtig. Det er, og det er sådan, og det værste er meget af det, og det er jo det, der er ved os scrapper, vi samler. Og nogle gange så samler vi til bunke. Det kan jeg gøre i hvert fald, og jeg ved, vi er mange. Jeg ved, det er ikke bare noget, jeg siger. Jeg ved, vi er mange, der samler til bunke. Så ligger det i meget, meget lang tid, og så får man fundet det frem og tænker, ej, hvor er det da genialt. Kan vide, hvor jeg købte det, og kan vide, hvornår, hvilket århundrede det var, jeg købte det, eller år 10 i hvert fald. Og så går man i gang med at bruge det, og så løber man tør, og så kan man ikke få det mere. Eller man kan ikke huske, hvor man har købt det, og det er sikkert også udgået af produktion. Men sådan er det jo. Så til gengæld er der jo så kommet sikkert en masse andet lækkert i mellemtiden. Se, så tænker jeg har så den her fine lille konfirmationskjole. Den er fra Lenes januarserie. Og der har jeg sat en lille grøn dut på. Jeg har ikke sat noget bælte på. Det er bare malet med en tusch. Det her bælte indenunder. Og så sat en lille grøn blomst på. Jeg tænkte passede fint til. Og så hende sætter vi lige på herover. Nå, den er simpelthen duttet til nu. Kan jeg se, der sidder en nuller i. Og jeg har mere lim på hænderne, når jeg er færdig herinde, end jeg... Nogle gange så klister jeg fast til alting. Så sætter vi den på der. En lille blomst måske. Det kan vi sætte på til sidst. Jeg har også de her søde flag. Det er også fra januarserien. De er også super søde. Dem kunne jeg godt finde på at sætte på. Der. Og så har vi de her. Det er tro, håb og kærlighed. De har ligget længe faktisk. Jeg har brugt dem en del, men fik jeg lige sat den fast i den her. Den synes jeg egentlig ikke passer særlig godt til, så jeg tager den lige af.
Eller skal den bare sidde sådan her? Ja, det tror jeg først, den skal. Se, det synes jeg egentlig passer meget godt til konfirmationstema med tro, håb og kærlighed, ikke? Så den kan vi godt. Det her stykke snor, det er simpelthen for stift, tror jeg. Så, hvis vi nu gør det, at vi sætter dem herover. Prøver at lave tørlime, som det hedder, når vi overhovedet ikke ved, hvor tingene skal sidde, men lige prøve at arrangere det. Kunne det ikke være meget sødt, det her? Er det ikke lidt konfirmationsagtigt? Det kan det jo blive. Det gør ikke noget af det andet. Nu lavede det sidste lavede min kirke, så tænker jeg, det gør ikke noget, der er anderledes. Ja, det gør vi. Vi prøver. Vi gør det. Jeg ved, om den er... Jeg tror sørme, den er allerede tørret ind. Det var da imponerende hurtigt. Jeg er lidt bange for lige om lidt, at jeg får trykket så hårdt, så den der spids, den ryger af, og så har jeg lige ud over hele kortet. Jeg tror, jeg lige lægger den ned. Nej, jeg skulle bare sætte den fast, måske. Nej, det gider jeg simpelthen ikke. Jeg tager min uge. Slut. Jeg plejer også at bruge bogbind og lim faktisk, men jeg kan ikke finde den der sprøjte, jeg plejer at hælde det op med. Jeg skal ned på apoteket og købe en, så ja. Så vi sætter den der, for eksempel. Og så sætter vi hjertet. Det kunne være fint, hvis den gad lime her. Hvorfor vil den ikke det? Jeg har det kommet lige på. Nå, det var jeg har været nær med det. Sådan der. Og så er det lille hjerte, der er lige sat sådan en lille af de der hjertedots på. Jeg synes, de er meget søde. Sådan der. Og et lille anker. Jeg så faktisk, jeg gik forbi en smykkeforretning i dag. Jeg så faktisk, at jeg stod og kiggede på, at det var sådan noget konfirmationssmykker. Det er åbenbart kommet tilbage igen der med sådan noget tro, råb og kærlighed. Det kan jeg huske min søster. Hun er 9 år ældre end mig. Så hun havde sådan en smykke med charms. Det var meget moderne dengang. Fik man charms på sine armbånd, og så kunne man samle. Det er jo lidt det samme som de der troldeperler og Pandora, eller hvad det hedder, ikke? Altså, jeg synes, der mangler lidt farver, så jeg tænker sådan en lille flag her. Kunne det ikke være en god idé? Så bliver det altså godt nok meget hvidt og grønt, det hele. Altså, kontrastfarve indimellem, det fungerer meget godt. Så hvis vi nu lige løfter den her lidt katte, ikke rigtigt. Gjorde det alligevel, sådan. Og se, så er der skrivefelt her, og så kan man sætte lidt blomster på her. Jeg har lavet dem på forhånd, det er også fra Alenes, det er en af de der add-ons til pandaerne. Og nu tror jeg altså, den her gang, der tror jeg så lige med dem ordentligt fast. De andre gange, der har jeg bare limet dem fast i de her vingekort. Kun i midten, men netop fordi, at det godt må sidde ordentligt fast, når vi åbner og lukker dem hele tiden. Så er det meget godt at lime dem godt og grundigt fast. Jeg får lige bare lige en dut på hver af de her blomsterblade. Sådan. Skal hun ikke også lige have en lille... Det ved jeg ikke helt. Det kan jeg ikke helt beslutte mig for, om der skal være en flag der også. Det er beslutninger. Der skal være for nogle blomster. Der skal være nogle blomster herover. Sådan. Sætter dem herop, tror jeg. Så gør det jo ikke noget, at den, jeg har markeret som sådan en lysting, den vender samme vej som den anden. Sådan. Det er da også bare med at nyde det, at man kommer ind i hopperummet lige nu, når foråret kommer lige om lidt, så skal jeg jo hæve. Så
kan det godt være, at det kniver lidt med at få lavet så meget, men der bliver nok lidt tid til det, vil jeg tror. Skal der også lige hente et blomst heroppe, eller skal der være en stor blomst? Det kunne det jo godt være. Ja, heroppe i skoene. Ja, der skal hente nogle blomster, helt klart. Jeg elsker blomster. Jeg har meget, meget svært ved at lave kort, hvor der ikke er blomster på. Jeg elsker blomster. Både på kort, men også i virkeligheden. Det er så hyggeligt, man bliver så glad at se på blomster. Og så en mere. En lille dut deroppe. Sådan der. Så vi kunne godt sætte et... Jeg tror, vi sætter flag her i midten. Vi gør det. Der. Og et på den anden side. Sådan der. Havde jeg flere blomster? Ja, det havde jeg. Aldrig gå ned på blomster. Hvad laver du der? Det var ikke meningen. Den er for stor, den her. Nej, det kan godt lade sig gøre. Så sætter vi lige nogle blomster hernede også. Sådan. Og lige mere. Så må det vist også snart være nok med blomster, var. Jeg tænker, vi skal også lige have noget på forsiden. Jeg ved ikke, om det skal være en blomst, eller om noget dudelut. Kunne det jo godt være. Så. Jeg synes, det er meget sødt. Der er lidt farver og festerfarver. Det må der også godt være. Og der er plads til gavekortet hernede. Så, og nu er der de her vingemekanismer også tørret. Så sådan ser det ud, når vi lukker det. Der. Skulle vi lige sende en blomst? Ja, det gør vi da. Det gør vi da. Eller 2. Jeg synes, jeg sad og lavede så mange her. Jeg skar lige lidt. Jeg nåede lige at skære lidt ud her, da jeg kom hjem i dag. Og tænker, ej, det er mange planer, jeg skal bruge. Ja, det griber om sig. Sådan er det med mig. Nu er det ikke, fordi jeg normalt sådan rigtig gør mig, eller det gør jeg stadigvæk ikke, gør mig så meget i clean and simple. Det er ikke lige, det er ikke der, jeg er. Men det her det er nok det tætteste på, jeg kommer. Og der er ikke alt for meget dul og dims på. Så, men så nåede vi da, hvad har vi brugt på det? 20-24? Ja, vi har brugt 1 time og 24 minutter. Så, men sådan ser det ud, når vi folder ud. Kirken, ja, det er også en bejlene-rikke. Den hedder, hvad hedder den? 2 sekunder, der er den stående her. Den hedder BLD 1540, det er den her. Det er en lidt ældre serie. Jeg tror faktisk stadigvæk, man godt kan få den. Den er super sød, for den er heller ikke særlig stor, og den passer helt perfekt på de der vingekort. Så ja, så det hele er bejlene, jeg har brugt. Også papiret. Så, og det er ikke fordi, at det skulle det være, men jeg synes, det er super fint. Så jeg har rigtig mange bæresvejen. Så sådan ser den ud, når det er forårsudgaven til en konfirmand. Nu har jeg sat en kjole på, men altså kunne det jo principielt også være til en dreng. De går ikke så højt op i det der dreng- og pigefarver i dag. Det er sådan lidt... Ja, jeg har lyserød på. Jeg har en mandlig kollega, han går konsekvent i lyserød og pinkfarve skjorter. Det synes jeg er ret cool. Så sådan ser det ud. Ja. Men så vil jeg da sige tak for i aften. Det var hyggeligt, at I kiggede med. Og hvis jeg ikke noller alt for meget i den, så får jeg gemt liven, så I kan se den senere og følge med. Og jeg får lagt vejledning op i morgen, regner jeg med. Deromkring. Så tak for i aften. Tak skal du have, Rikke. Du lifter bare løs. Det er det, der er mening. Hej hej.